Det her er John. John er 34 år gammel, og han er lidt småberuset efter i går. Han bor i en etværelseslejlighed i Albertslund. Han er arbejdsløs, men søger job som tømrer. Der er bare ingen, der vil have John, for han har ikke nogen uddannelse. I dag skal John op til kommunen og søge kontanthjælp. John har nemlig en stor gæld, som han ikke ved, hvordan han skal afbetale. For at forstå John lidt bedre, er vi nødt til at gå 20 år tilbage i tiden. Som barn kunne John ikke lide at gå i skole. Han tog tit uanmeldt ud for at være sammen med sine venner i stedet. Kim derimod blev i skolen. Han lavede sine lektier, men for at forstå ham bedre, er vi nødt til at gå 20 år frem i tiden. Det her er Kim som voksen. Han er 32 år, og han er meget velhavende. Han har startet sit eget succesfulde advokatfirma. Han har endda sin egen chauffør, som kører ham til arbejde hver eneste dag. Han hedder Christian. Kim bor i Rungsted med sin kone Henriette, som er model for el. De blev gift for 3 år siden, og de har et rigtig godt ægteskab. Som sagt passede Kim sin skole rigtig godt for 20 år siden. Efter det tog han den gymnasiale uddannelse, for så at læse jura efterfølgende. Mens han gik i folkeskole, kunne han sagtens balancere tiden, han brugte på lektier og tiden han brugte på venner. Kim elsker sit liv og er glad for, at han blev i folkeskolen.